Nå, Bunde. Skal vi parre op? Tager du? Ja, mand. Ja, mand. Hvordan? Man skal tænde siden på den her gamle satan. Sådan der. Nice. Hvad var det? Det er spjældet. Nå. Udstødning. Det er fedt, det er. Fuck, det lyder. Hvor skal vi hen? Jeg ved ikke, vi skal bare køre ud af. Jamen, hvad vej vil du? Højre eller venstre her? Derude og så ud på landevejen ud til højre. Det er ligesom i spillet næsten. Ja, det her godt. Den her, den er mærkelig. Plastikroller! Fuck, det lyder epic. Ja, den har en fantastisk lyd. Kom foran mig. Ej, den lyder godt. Den lyder sgu ligesom i spillet, hva'? Er det det? Ja, det synes jeg. Yeah! Fucking lyder. Man sidder godt, gør man ikke? Jeg sidder mega afslappet. Bare klar til at tage 800 km. Skal vi køre ned igennem byen, eller vil du ud på landevejene? Jeg er fuldstændig ligeglad. Den her, den er så kedelig. Du fatter det ikke. Jeg kan ikke høre noget. Nå. Men den er smooth. Det er Blinker. bare... Ja, du blinker. Men man sidder bare til dig. Det der mellemgas der. Men det er sådan set samme størrelse. Den har bare lige det dobbelte kubik. Det kan det ikke gøre det. Jo, det kan det så godt. Den har 1133. Det er rart, man kan gøre det der med spillet. Jamen, det er jo for vanvittigt. Så lige ind i byen, så lige larme, så ud på landevejen, man skal køre langt, så lukker man lige ned for det. Ja, det er præcis. Ja, det er lige præcis der, man gør det. Det er ikke i byen, man er silent. Jeg kører på det for evigt. Jeg tror ikke, jeg vil blive træt af det først på dagen, når jeg låner sådan en her, hvis jeg får lov. Det er det her, jeg elsker. Det er, når du sidder sådan her. Du bare... Den her, den er godt nok bare... Det er bare en knaller. Filmer du også? Ja, on very much record. Den er fandme flot, den er. Fuck, den er fed. Men det er jo ikke sådan en, du er ude og ligge ned og nise down i sving, jo. Nej, og så kan man sige det der med, hvor jeg giver. Ja. Hvis jeg seriøst havde overvejet at låne penge til en Ninja 10, det er 270.000. Men der er bare noget fedt over sådan nogen der. Jeg føler, man er mega badass. Ja, man er nemlig fucking plastikrocker. Senere kommer over, når du gør det der. Hvor er det, Jante? Kan du mærke, at det ikke er kæde, men det er rem? Gør det nogen forskel? Ja, jeg synes ikke, jeg kan mærke trækket lige så voldsomt som på en MT'eren, selvfølgelig, når det er kæde. Nej, du kan jo ikke sammenligne med en MT'er. Den er jo mere sådan lidt lazy. Ja, du kan ikke, det kan du ikke. Prøv at se, hvor langt nede dine fødder er. Altså... Altså, jeg kan så slet ikke forestille mig ligesom i spillet. Nej. Nej, det er selvfølgelig kan den ikke det. Jeg kan ikke helt følge med her. Det lyder mærkeligt senere, den siger... Den kommer fuldstændig over. Det er sjovt, det er som om tanken, den så er der blevet mast op. Ja, det her, det er sidder bare... meget langt nede på den der. Det er bare en baby, men man sidder godt. Man sidder mega comfy. Skal du lige have lov til at høre din? Det kan du ikke. Ingenting. Men den her, hvis jeg var træt og skulle hjem fra Norge, så ville den her være perfekt. Så bare sidde sådan her. Ja. Oh my god, scenen kommer
fuldstændig over. Siger den. Ja, det er med spillet lukket. Men det er frekvenser en scene, han slet ikke kan klare. Man ser badass ud, og man skal nemlig have cowboybukser på, når man køber sådan en der. Hvis du sad i fuld læderdragt nu, så har jeg slået dig ihjel. Nu skal jeg så se, hvordan... Du kan ikke komme længere, du kan ikke komme længere. Det er det skarpeste, det der. Det er jo det, der er problemet på Volcanen, når du har de her footpegs derude. Du kan ikke komme ret langt. Ja, det er også fordi, de kommer langt ud, så der er ikke så langt ned. Nej, den skal ikke vippe ret meget, før det rammer. Men det er jo heller ikke det, det handler om på den her. Det er nemlig det her at finde en landevej, hvor det går lige ud, og så lige præcis sidde sådan her, ja. Jeg kan slet ikke forklare dig. Jeg kan høre lyden i virkeligheden. Den brumme, den har. Der er et eller andet i scenen, der bare siger, det er sådan en... Den kommer bare over. Fuldstændig, den kan slet ikke klare det. Den er blæret, den er fed med den røv der. Ja, jeg aner ikke, hvordan den ser ud bagfra. Der er baglygterne er sådan lidt, det ligner sådan en mærkelig mund. Jeg havde måske sat nummerpladen bag baghjulet eller et eller andet. Jeg spurgte Christina, hvad for nogle biler hun godt kunne lide en dag. Så kommer der sådan en mega fed BMW. Nej, det skal ikke være sådan noget, ikke sådan noget Japan high-tech. Jeg er lidt mere sådan nogle klassiske amerikanere eller andet, der har sådan en dyb brumme. Det synes hun var fedt. Ja. Så sagde hun, at jeg spurgte om ikke, jeg kunne låne sådan noget Harley-agtigt noget. Jeg forestiller mig også, en Harley lyder godt. Men det gør de jo. De har den der lyd der. Men den der kan hun så ikke rigtig sidde bagpå, jo. Nej. Skal hun dem have nogle bløde bukser på? Mærke til noget? Nej. På de der 97'er Dukes. Ja. Dem, der sidder bagpå, udstillingen er lige ved dit inderlår. Jamen, der sidder du med benene sådan oppe. Ja, så jeg tror ikke, du har låret ned ved siden af. Nej, det håber jeg satme ikke. Men hvis Christina, hun skal have motorcykel, ikke? Så skal hun have sådan en her. Nej, det hun vil have racer. Hun er ved at bestille fuld bodysuit. Jamen, har hun motorcykelkørekort? Nej, det skal hun tage næste år. Fedt. Hun er mega game på det. Stærk, Christina. Det er bare, jeg frygter bare, når sådan nogle de er så game. Når de så første gang vælter, er de så game. Det får jeg aldrig nok af. Og den har godt nok bike-lyden. Det er også bare fedt at have sådan en el-bike her. Nu ved jeg, hvordan du havde det, da jeg kørte på MC'er. Ja, man kan bare ikke, der er ingen lyd. Det vil sige, det bare, så er jeg bare væk. Ja, de siger så ikke så meget swoop her. Det er mere sådan svø. Men det er en fin bike. Den er hyggelig. Den er simpelthen lidt. Det er jo en god startbike måske. Ja. Er den nem at finde koblingspunktet på? Ja, og gearne er så smooth og... Det skulle det gerne være på sådan nogle helt rene maskiner. Men den er da hyggelig at køre på. Det er sådan noget, jeg får ikke ondt sådan her. Overhovedet. Jeg sidder bare på min fede røv i sofaen og hygger mig. Og kører på en scooter. Sidder jeg med overkroppen foroverbøjet, eller en lille bitte smule lodret? Så en lille smule foroverbøjet. Men det er nok til den der, du ligner sådan en butch. Sådan en stærk spasser. Bare skal knæppe din mor, eller hvad? Yes. Lige præcis. Yeah. Sådan en 4-cylinder, der bliver knæppet ihjel og skriger. Det lyder godt. Det der, det har altså bare en anden charme. Ja, det er med subwoofer for indviklet. Det er jo sådan en, man skal have stående, så når man ikke gad sin sportsracer, så tog man et par cowboybukser på en t-shirt, og så kørte man på den Ja, hvis man bare skulle ned og have en is. Ja. Så spise isen imens. Ja, præcis. Og så lige købe sin Japan high-tech this flip-up-hjelm. Jeg ved bare ikke, om en flip-up-hjelm, den er godkendt på sådan en stil der. Ja, det er ikke hjelmen. Jeg har hørt, at man vælter omgående, når man gør det. Det er vildt, hvad sådan et spil gør, hva'? Hold da op, ja. Ja, du kan lige så godt fjerne det, den skal bare være åben. Jeg er ikke nervøs for at køre på den, når den er så dyr, fordi den er så lav. Nej. Jeg kan da sagtens styre det her. Ja. Man har meget bedre kontrol, når man sidder sådan her. Det er også derfor, de der tynde splicer, de kan klare sådan en 3-tons Harley. 3-tons Harley. Det er det nye. John Ann, hvis de der kilo, de var, hvor du skulle stå på togspidseren, så var det et problem. Ja. Den lyder godt, når du bare slipper gas, når den triller. Ja, det kan ikke gå meget stærkere. Nej. Du kan ikke køre en Indian, som du gør i The Crew. Altså, det kan man ikke. Nej, det bliver lige pludselig endnu mere realistisk, end det var i forvejen. Ja.
Jeg tror lige, vi kører noget game footage ind her, så man lige kan se, hvor sindssygt jeg er inde i virkeligheden. Eller den. Ja, det er det så ikke. Det er fucking nice, der. Det er fandme smart, det er. Fuck, det er larmt herinde. Der er så bare ingen afføring i den her. Det er der ikke meget. Jeg hopper i sædet med det. Ja, ens røv, den flyver bare. Kubik, det er for let. Den anden har ikke rykket sådan en meter. Den er nu fed. Ja, det er en satan. Fy for satan. Ja, men det der med, at du kan åbne og lukke spillet på den der lille knap, der er derovre. Det gør jo alverden. Så sidder vi sådan og snakker om, når vi kører. Det er inde i byen, den skal være åben ude på landet. Når man får nok, så lukker man for den. Men for satan, det lyder godt. Vi kom skralderne ned igennem en af de høje gader, hvor der er hus op til bag. Jamen, vi var lige præcis inde og vende. Vinduesruderne, de står sådan her. Ej, hvor lyder den godt. Nå. Firehjulsforhjulstræk. Nej, vinyl. Hvad hedder sådan noget? Velour? Er det ikke det? Der er ikke noget derinde. Det er der, dem her, de sidder. Så det er kun 3x3, det er sgu ikke godt noget. Der er ikke nok plads til det. Det må de bare have filmet på det, og så ret meget. Velkommen til Bagnes Corner. Oh my god! Hvad nu? Jeg ved ikke. Grisemonster. Fuck, det er sådan en Google, han skal have på. Køden ikke. Guga helmet. Så køb 125 kubik. Det er fucking nice. Det lykkedes med en lille bit smule besvær at få lov til at prøve dem her. Men der var nogen, der gerne ville købe dem. Så derfor skulle vi jo så ligesom lige sørge for, at de også kunne få lov til at prøve dem. Men det lyder fandme fedt. For satan. Det er ikke ligesom de her færger herinde. De koster jo 500.000. Vitterligt. Det var den her, jeg er ude på.